nej, den store stykke bjørn! Øddeler! Har I hørt det nyeste nye? Det store stykke bjørn har angrebet to ældsende køer. Ej, det var da forfærdeligt. Jeg håber godt nok, de to små stakler får det bedre på skadestuen. Død! Jeg er Nilsson. Og jeg er Naruto Uzumaki. Og nu skal du dø!